Vi skal tegne. Den er sådan noget. I Lalandia venter alle tiders familieferie med plads til leg og skønne øjeblikke. Book en sommerferie med varmegaranti og Skelettet, det er en cirkel med 2 streger. Sådan her. på hjemmet langt fra hverdagen. Så laver man nogle andre slags skeletter. På Lalandia.dk. De kommer altid for sent, og det er altid din skyld. Det har vi ikke engang lægge mærke til det. Så tegner man en streg op af her. Slettet. En streg sådan her. Og så ser sådan her ud. Skal lidt skygger lige her. Det er papegøje. Ligner det der en papegøje? Ja. Hvad? Ja, det synes jeg. Og det er bare fordi, jeg har en anden, som også filmer videoer lige nu med tegnevideoer. Hvem er det? Ja, videooptager. Alma. Men på veksle til kontanter før de rejser. Så kommer hele ferieopsparingen nemlig ikke altid med. Betal Og så nogle ben. og få mere ud af rejsen. Og en lille fod. Jeg skal lige låne en fisk. Nej, undskyld. Det må I meget undskylde. Altså en SX. Så laver jeg lige sådan en lille dulut her. Den glemmer jeg altid at lave. Og så en pande her. Indtil nu, den er nødt til at strege, hvor det så skal klæde ud her. Ikke. Og så laver du sådan en bue nedad. Sådan her. Og laver en bue her. Sådan her. Og så et øje. Det er her. Til her. Til her. Hele øjet ligger. Sådan. Lidt make up. Og en næse. Og en mund. Og så den anden fod. Og den anden fod. Sådan der. Og så sådan der lille opad, for jeg kan godt lide, når de er lidt tynde. Det er bare fordi jeg filmer. Jeg er i Lalandia. Nu i dag, når jeg filmer. Jeg er i Lalandia. Og de spørger, hvor er I henne på ferie? Eller hvor har I været henne på ferie? Eller hvor? Jeg ved det jo ikke. Så er lige fjernsynet kørende i baggrunden. Det er undskyld for. Lille skygger. Okay. Sød sommerhilsen fra kronprinsfamilien på Gråsten. Se de dejlige billeder. Lykke Rasmus Sebak. Jeg skal være far. God sommer fra Billedbladet. Danmarks royale ugeblad. Nu er det blevet samlet til et stærkt UC. Derfor er UC også Danmarks største mobilselskab. Hun har de her smart. Stadigvæk for Danmarks bedste mobilnetværk, nemlig til at se. Det betyder også, at du kan få hurtigt og stabilt bredbånd i hele Danmark. Og fremover er du til uanset hvor du bor. Så velkommen til et nyt og endnu stærkere UC. Med TV Og så et par små hylder. til alle. Så behøver du kun have et sted. Besøg din lokale UC-butik, eller se mere om de mange nye muligheder på UC.dk. Lidl er fuld af gode tilbud. Kun torsdag, fredag og lørdag får du 1 liter tykmælkskoldskål kun 7,95. Marineret dansk skinkekylotte. Kalkiv kun 24,95. Eller 750 gram frugtmysli kun 19,95. Køb for 100 kroner og få 4 forskellige Icex klistermærker gratis. Køb et samlealbum til kun 19,95. Lige nu. Kun i Lidl. Det betaler sig. Scratch. Nej, der er med.
Skygger. Og er der skygger? Er det så et sted, og så får vi noget til? Sådan der. En golf er altid noget helt ud over det sædvanlige. Usædvanligt. Golf All-Star er fyldt med 16 Du kan gå lige sådan noget. pedalerne vil også stå. Men så er hun færdig. Så kan du bare farvelægge den, som I vil. Husk nu. Hun er lige så et hår. Gul hud. Husk nu, tager hun ud noget, hvor det hvide øje skal være. Husk nu, tusskyggerne. Tag den op, før I tager farvelægger, hvis I skal farvelægge med tus. Og lad os gå her. Og så er vi nok færdige for i dag. Men jeg siger igen, hvis I har nogle idéer til tegninger, så må I gerne skrive ned i kommentarerne. Tak.